Vi lige sidde her? Nå, der er et enkelt plads. Mange tak. Selvfølgelig. Det er bare fordi, at jeg savner mig. Ja. Markus Hansen. Mit navn er Otto Hoffmann, og det er Lennart. Jeg var med samme tog som din kone og datter. Jeg ved. Jeg synes, du har krav på at vide, at det ikke var en ulykke. Hvorfor siger du, at det ikke var en ulykke? Kom her. Men han skød sig af på den station sekunder inden ulykken indtraf. Til Kurt Tandem Olesen, der er præsident for rockerbogen Riders of Justice. Det var et attentat. Vi er om at finde alt, hvad vi kan for at rocke på Riders of Justice. Det er Emmentaler, vores face recognition ekspert. Det er nok god til at finde ting. Er det noget, I kan, når det ikke er sports? Vi har fattet det nemmeste for dig. Det er det nemmeste for mig i verden. Og alle er med på, at